mor, jeg har noget vigtigt, jeg gerne vil fortælle dig. Og så sagde jeg til hende, at jeg havde besluttet mig for at forlade Jehovas vidner. Så jeg har ikke hørt noget fra mine bedsteforældre overhovedet. Min far har jeg haft minimum kontakt med. Og min mor, hende sagde kun lidt i det smug, kan man kalde det. Jeg har mistet alt, hvad der hedder familie og venner. Det er altså lidt hårdt. Jeg har jo ikke valgt dem til side, jeg har valgt religionen til side. Og det har så medført, at de har været nødt til at tage steppet væk. Mit navn er Emma. Jeg er 19 år gammel, og for 6 måneder siden valgte jeg selv at forlade Jehovas vidner. Det betyder nu, at jeg står på egne ben uden familie og venner. Vi er ved den rigssal, som jeg har vokset op i. Det er godt nok mærkeligt at være her. Ja, det er som om, der er sådan lidt sommerfugle, fordi jeg er sådan lidt, burde jeg være her? Og så er det også bare især mærkeligt, fordi min fars onkel bor lige derovre også. Hvad sker der, hvis du møder ham? Jamen, jeg tror, der kan jo ske to ting. Det ene, så kan han enten sige hej, og så gå igen, eller også så kan han fuldstændig ignorere mig. Det ved jeg ikke helt. Det er lidt forskelligt, hvad folk de gør. Begge ting er ikke forkert. Jamen, jeg fandt bare ud af nogle af de grundsten, der var i troen på Jehovas vidner, som vi går ud og forkynder omkring og siger, at det her det er beviset. Det fandt jeg bare ud af. Det er egentlig ikke noget bevis, fordi der er ikke noget grundlag for det. Er der en anden side af det? Kan der være det? Og bare det fik mig faktisk til at blive lettet op allerede der, hvor jeg tænkte, nå, det var da dejligt, at jeg faktisk også har en anden mulighed. Vi er jo opvokset med, at, som Jehovas vidne, at det her det er sandheden. Det er det her, du tror på. Og det er den eneste rigtige vej, der er. Og jeg sidder faktisk nogen derinde. Ja. Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke lige se ansigtet, men det er ikke min fars onkel. Jeg får det sådan helt lidt mærkeligt, sådan lidt sjovt. På den anden side, så er det også bare lidt et savn, synes jeg nogle gange. Fordi at det er så mærkeligt, at en person, man har haft så meget at gøre med de sidste 6 år af sit liv, pludselig fuldstændig vender ryggen til en og lader som om, de ikke kender en på en eller anden måde. Det er lidt mærkeligt. Det fik mig til at tvivle, at det hele var sandt, da jeg fik min nye arbejdsplads, og jeg blev bedste veninder med min kollega, som skulle oplære mig i den nye rutiner der. Og der kom bare en voldsom reaktion fra menigheden og de ældste, som styrede menigheden der, fordi jeg måtte jo ikke engagere mig så meget med hende, og vi blev bare bedste venner på rekordtid. Det betød jo, at jeg begyndte at bruge rigtig, rigtig meget tid med hende og prioritere hende frem for de åndelige aktiviteter. Og det gjorde jo, at jeg vagte stort opmærksomhed inden for Jehovas Vidners organisation. Og pludselig blev jeg bare ringet op 7 gange om dagen, fordi de gerne ville høre min side af det og var bekymret for mig. Og det fik mig jo ikke til at ville tættere på dem, men fik mig faktisk til at tage længere afstand, fordi jeg synes, det pludselig var en voldsom reaktion for dem. Jeg havde ikke på det tidspunkt taget beslutningen om, at jeg gerne ville forlade dem. Det havde jeg slet ikke engang den tankegang, at jeg ville det. Men at de havde sådan en voldsom reaktion på mig og var bekymret for noget, der var så ligegyldigt som at være sammen med en anden, det synes jeg var forkert på alle tænkelige måder. For hun var jo ikke en ond person, og det er jo det, de opstillede hende som. At nu skulle jeg passe på, fordi hun ville jo ikke gøre mig noget godt. Så skulle jeg hellere finde nogen inden for Jehovas vidner. Men det var ikke det samme, når jeg først havde fundet en rigtig god veninde. Hun betyder alt for mig. Det gør hun stadig den dag i dag. Hun har hjulpet mig super meget, og jeg har aldrig nogensinde fundet så ægte en relation, som jeg har med hende. Og jeg fik undersøgt tingene til det bunds og tænkt, ved du hvad, det er ikke det her, jeg skal længere. Og som I kan se, så er der ikke så voldsomt mange ting endnu, men jeg er i gang med det, og der er heller ikke så meget lys. Men det måtte jeg jo selv lære mig selv nu, hvor min far han er uddannet elektriker, men han havde jo valgt at sige, at han ikke ville hjælpe mig med det her. Så det måtte jeg selv lige søge på YouTube og på Google, hvordan man satte en lampe op. Men jeg er ret stolt af min udrettet med det. Så ja. Igen, princippet med, at du ikke skal omgås nogen, der kan være dårligt selskab, så er udelukket jo rigtig dårligt selskab, fordi man har taget springet og sagt, jeg vil ikke være Jehovas vidne længere. Hvis jeg mødte min far på gaden, er jeg faktisk lidt i tvivl om, hvordan han ville reagere. Fordi at lige nu har jeg jo haft lidt kontakt med ham, hvor han gerne vil høre min side af historien.
Men jeg frygter også lidt, at han bare kommer til at kigge den anden vej og gå videre. Og så er de jo bange for, at man påvirker dem til at tage det skridt med en. Så der er det bare en hovedregel, at de er blevet oplært til, at når der er nogen udelukket, så skal de tage skridtet væk for at hjælpe dem tilbage. Det er en kærlig måde at gøre det på, siger de, at man tager det skridt væk fra den udelukkede, så man kan hjælpe dem på vej. Det er sådan, de ser det. Har du noget fra Jehova her? Nej, det valgte jeg at smide væk, lige så snart jeg havde muligheden for, at der var blevet udelukket, for der synes jeg ikke, der var nogen grund til at have det liggende længere. Noget af det smed jeg i stor skrald, og det andet det smed jeg nok brændte lidt, fordi jeg synes, det kunne være en sjov idé. Ja. Hvordan føles det at brænde? Jeg synes, det var vildt fedt. Det var helt befriende. Det var noget, man aldrig har prøvet før, synes jeg. Det var bare også lidt en idé for at rense ud, synes jeg. At prøve at lave sådan et ritual på den måde. Overgangsritual. Brænde. Sige, nu er det færdigt med det. Jamen, jeg vil helt klart ud og opleve verden på ny. Fordi nu har jeg har haft et par skærme for øjnene og ikke set verden, som den egentlig ser ud. Til udlandet med min veninde, og så ud og feste og drikke og hvad jeg nu kan derude. Så det ikke bare bliver Danmark, lille Danmark. Man får lov at se den side af verden også. Der er også meget med fyre og sådan noget. Det må man jo ikke i Jehova. Nej, lige præcis. Men er det noget, du også skal begive dig ud i? Ja, det er jeg allerede begyndt på. Det ja, det første, jeg gjorde dagen efter, det var at oprette en Tinder-profil sammen med min veninde, og så var vi bare good to go. Det er jo noget, man har gået, og altså gerne indrømme, det er jo noget, man har gået og tænkt på, fordi det er jo helt normalt som unge person, at man gør det. Og nu, hvor man så faktisk får lov til at prøve det, det er noget helt andet. Men jeg synes, det var meget spændende. Så ser du en fyr for tid, eller? Det gør jeg ikke. Ikke nogen bestemt, nej. Jeg skal jo lige ud og opleve verden, inden jeg begynder at falde til ro igen. Mor, jeg har noget vigtigt, jeg gerne vil fortælle dig. Og så sagde jeg til hende, at jeg havde besluttet mig for at forlade Jehovas vidner. Og så forklarede hende lige kort, hvorfor, og at jeg ikke længere troede på det. Så jeg var nødt til at tage det her standpunkt. Jeg kunne godt se, at hun var meget, meget chokeret over min udtalelse der. Men for at bevise, at hvor seriøs jeg havde været, så har jeg også fået en tatovering på min krop. Det må man nemlig heller ikke se med Jehovas vidner. Så det havde jeg allerede gjort for nogle uger siden. Så den viste jeg hende lige, og så sagde jeg, at jeg er dybt seriøs lige nu, og du skal ikke tro, at jeg laver sjov med dig, mor. Hun sagde, Emma, jeg vil aldrig slå hånden af dig, så du skal vide, at jeg er der altid for dig. Og det blev jeg egentlig lidt glad for, og så blev det egentlig lidt nemmere at sige det til alle de andre. Da jeg så skulle bryde det til min moster og min storebror, der begyndte min storebror at græde, fordi han vidste godt, at han kommer ikke til at skulle snakke med mig så. Og det var lidt hårdt, fordi han betyder alt for mig. Det gjorde han i hvert fald. Gør han stadig vel. Men det var lidt hårdt at sige farvel til ham. Hvordan fortalte du ham? Lukas, jeg håber ikke, at du bliver for ked af det her. Men jeg har altid valgt at tage den her beslutning. Og det har ikke noget med dig at gøre. Eller nogen andre. Det er fordi, jeg ikke længere tror på det. Og ikke kan... Ja, har ikke lyst til at være en del af det her længere. Og der begyndte min moster at komme med argumenter for, jamen hvorfor, og hvorfor tror du ikke på det? Er du sikker på, ved du godt, hvad det har konsekvenser og sådan nogle ting? Jeg begyndte at stille rigtig mange spørgsmål, og jeg synes egentlig, hendes reaktion var lidt voldsom. Men ja, og derefter vi har splittet eller haft samtalen, så sagde de farvel til mig, og så var det det. Det skal lige ses, min storebror nemlig er autist, så ham og jeg, vi har bare været sammen hele tiden, hele vores liv, og bare stået fast ved hinanden og været hinandens grundfest. Jeg ved jo ikke, hvornår jeg får ham at se igen, og jeg synes faktisk, det er virkelig hårdt, tanken om, at min allerbedste ven, som han jo egentlig var i bund og grund, ham får jeg aldrig se igen, fordi det regner ikke med, han gør. Jeg har altid ønsket mig at få sådan en lille minibar, så det der, det er work in progress. Det, jeg arbejder på det. Jeg synes, det kunne være lidt hyggeligt og lidt sjovt at lære det med at lave drinks. Ja, det synes jeg. Har du så fået drukket lidt? Ja, selvfølgelig. Det er jo en del af at være ung, har jeg hørt. Så det her, det er jo den, jeg har købt. Ja. Lidt en anden genre. Meget kort. Nedringet. Hvordan havde du det, da du så tog den på? Det var da mega fedt. Få lov til at gøre sig i stand på en ny måde, det synes jeg, der var fedt. Det gør jeg gerne igen. Det her var jo så
en af dem, jeg har beholdt fra dengang. Meget lang, næsten helt op til halsen. Og så fordi den jo var åben på ryggen, så havde jeg jo gerne en top indenunder. Fordi jeg skulle ikke vises noget. Men man kan godt se forskellen på længden. Det måtte jo helst ikke gå over knæene, nederdel og kjoler. Jeg har jo gået ekstrem over på det andet, og nu prøver jeg et andet ekstrem, og så finder jeg et midterpunkt på et tidspunkt.